Hej. Formålet med denne video er at tale lidt om anvendelse af IT i matematikundervisning. Generelt er det jo sådan, at i matematik, der bruger man en del hjælpemidler. Og det er jo lidt forskelligt fra underviser til underviser, og så også fra skole til skole, hvor mange programmer man vælger at bruge, og hvilke programmer man vælger at bruge. I denne her lille video vil jeg koncentrere mig om programmet Inspire, som vi bruger på Aalborg Handelsgymnasium. Nu må jeg spørge, hvad bruger vi så Inspire til? Og jeg har i hvert fald listet 3 forskellige muligheder, hvor den ene måske ikke er en decideret anvendelse som sådan. Men lad os starte med punkt 1. Vi bruger selvfølgelig Inspire til at tegne grafer ind og undersøge grafer. Det vil sige skæringspunkter, nulpunkter, toppunkter osv. Og så bruger vi selvfølgelig også til at enten at regne opgaver, enten til at kontrollere opgaver, eller for den sags skyld også til aflevering af opgaver. Fordi som man kan se her, det er muligt at lave noget tekst, og så man så kan flette nogle matematiktegn ind. For eksempel jeg kunne lige smække et matematikfelt ind her, ved at sige Ctrl M, og så sige 2 plus 2, eller plus 3 bøvelser. Det giver 5. Så det er altså muligt at lave en opgave i Inspire. Den anden mulighed, det er så at lave nogle instruktionsvideoer. Det vil sige lave nogle forskellige modelleringsøvelser, hvor man viser nogle forskellige sammenhænge ved brug af Inspire. Hvilket er sådan set punkt 3, hvor vi forsøger at på en lidt mere, man kan sige, måske induktiv måde at gøre nogle ting klart for eleverne, hvad regression er for noget, hvad er sammenhæng mellem funktioner og forskrifter og graf. Og endelig har vi selvfølgelig også lidt med keglesnit, som vi forsøger at se lidt på lige om lidt. Der hvor jeg vil tage fat, det er mere over i modelleringsaspektet. Nu er det lidt begrænset, hvor meget jeg har brugt Inspire direkte til modellering, men i princippet kan man jo, og det vil jeg vise om lidt, give en form for indsigt i, hvordan funktioner opfører sig, hvis man ændrer på nogle af parametrene, eller koefficienter, som vi bare kalder dem. Hvis vi starter med noget, der er relativt simpelt, med en andengradsfunktion, så ser den jo sådan her ud. Her har vi en helt almindelig, meget meget simpel andengradsfunktion. Som I kan se, har jeg sat nogle koefficienter hernede, A, B og C. Og de er kontrolleret heroppe af A, B og C skyder. Det vil sige, at hvis jeg ændrer på dem, så skal grafen også gerne ændre sig. Og som man kan se, så er B sat til 0 og C sat til 0. Det vil sige, at vi har en helt almindelig andengrads funktion. Det hedder x i anden. Hvis jeg nu begynder at ændre på A, for eksempel gør den større, så kan man se, at så bliver den smallere og smallere. Det stiger hurtigere og hurtigere. Det er sådan noget, som eleverne kan forholde sig til. Hvis man så går den anden vej, så ser man, at den bliver bredere og bredere. Jo mindre eleverne lige pludselig, så bliver den faktisk 0. Og så er det bare en vandrestreg. Og så bliver den negativ, så vender vi egentlig nedad. Hvis vi prøver tilbage til 1, så kan man så spørge, hvad sker det egentlig, hvis vi ændrer på B-koefficienten, hvor vi lader 1 eller A være konstant. 1. Jo, hvis vi ændrer B, sådan at den bliver større, så går den faktisk mod venstre. Hvis den er positiv, så går den mod venstre, og hvis den er negativ, så bevæger den sig mod højre. Det kan man bruge til at få indsigt i, at hvis koefficienterne fra A og B er lige store, altså begge to er positive, så ligger de til venstre for y-aksen, og hvis de er modsat foretræk, så ligger de til højre for y-aksen. Og så endelig, så kunne jeg spørge, hvad betyder C så for grafen? Hvis vi prøver først at gøre den positiv, så bevæger den sig opad, og hvis vi bevæger os nedad, så gør den sig negativ. Og det er også det her, at B og C ændrer ikke fundamentalt overhovedet på parabolens form. Den flytter kun parablen rundt i koordinatsystemet. Det vil sige, hvis man har indsigt i at kunne beregne værdier, funktionsværdier for vores helt simple parabel x i anden, så kan man i princippet tegne alle de grafer og parabler, man har lyst til, bare ud fra den oplysning. Det er sådan noget, man måske kan få lidt sjov ved af undervisning. Hvis vi vender over til et lidt mere kompliceret eksempel måske, nemlig sådan noget som cirkler og ellipser,
Så har jeg blandt andet vist, og det er faktisk lavet den her model i en matematik A-klasse, hvor vi har haft noget med keglesnit, så både variabler og ellipser og cirkler. Og nu kunne det jo ret nok lige prøve, og så sige, kan vi modellere det ind i en spar? Kan vi se, hvad der sker med forskellige ting, når vi ændrer på A og B for eksempel? Som ser her, vi har en A og en B-skyder, og vi har en x0 og y0, det er jo koordinaterne til vores centrum af vores ellipse eller cirkel. Og det kommer så til at stå hernede, og E det står for excentriciteten, et begreb, der er relevant i forbindelse med ellipser. Og så har en ellipse, den har også to brændpunkter, F1 og F2, har jeg så valgt at kalde det. Men lad os prøve begge to at sætte dem lige med 1. Så skulle vi gerne få en cirkel af radius 1. Og det gjorde vi. Her den ende, der kan vi så se ellipsen skråstreg cirkelens linje. Så hvis jeg nu gør B større, så kan vi spørge, hvad sker der så med vores cirkel? Ups, nu laver den til 2, så skal man se, så bliver det til en lodret ellipse. Og 3, og det skal man se, at den bliver længere og længere. Og hvis vi kigger på excentriciteten, før var den 0 som en cirkel. Hvis jeg nu gør den til lodret ellipse, så bliver excentriciteten 0,06. Vi skal faktisk komme tættere og tættere på 1. Jo mere excentrisk den bliver, så at sige. Jo større B er i forhold til 1. Det kan man se, det gør den også. Og så kan man se, så aflæser den også koordinaterne til brændpunkt. Og ligeledes skal jeg så ændre på B lejeværdien igen. Så kan den være lidt bredere, måske pænere, eller efter ens æstetisk sans. Og herover kan jeg så flytte den rundt i koordinaterne. Jeg kan flytte den lidt til venstre. Og jeg kan flytte den lidt op og lidt ned. Jeg flytter den lidt op. Så kan jeg flytte den lidt ned. Og tilbage. Så det er sådan noget, hvor man kan få en lille indsigt i, hvordan en funktion eller keglesnit ser ud i et koordinatsystem ved at flytte lidt rundt på nogle parametre. Ja, den sidste mulighed, jeg lige vil tale lidt om, det var regression. Det er også måden for at se, hvad er sammenhæng mellem tal par. Altså vi har nogle x, y værdier, eller x, y punktpar. Hvis vi nu plotter dem ind, kan vi så finde på en model og beskrive det med. Og det kan vi som oftest godt. Det er altid en simpel model, men i hvert fald en model. Nu har vi fundet på nogle tal mellem afsætning og pris, sådan at jo større afsætning, desto mindre pris. Eller ret sagt, det er jo i princippet så er det prisen, der bestemmer afsætningen. Men vi har sådan en afsætning ud af x, så når prisen er ud af y-aksen. Det er måske sådan lidt underligt. Lad os prøve at plotte dem ind. Så til det formål, så åbner jeg lige en ny side, som jeg vil kalde for diagram og statistik. Eller ret sagt, det her indsprøj, hvad der kalder det. Hernede der vælger jeg så x-aksens værdier, det skal være afsætning. Y-aksen skal være pris. Og nu kan man også se, at der er en form for lineær sammenhæng. Nu kunne jeg i princippet få Ansbar til at fortælle mig præcis, hvad den der lineære sammenhæng er. Og også hvor præcis den passer med punkterne. Men her kan man så sætte eleven til at gøre et søg på at ud. Det er faktisk muligt at få indsat en flytbar linje. For eksempel sådan der. Så nu kan eleverne som mor sig med at prøve at flytte, og det kan eleverne så selv se ud til, med at få den der linje til at passe bedst muligt. Så måske kan de få en der lige lidt. Lad os antage, at det her er mors bedste bud på, hvordan linjen den ligger. Så kan de gå over og spørge programmet. Hvad er den bedste linje? Vis linje, altså det gør vi. Det var ikke helt ved siden af. Ja, det var den bedst mulige mor, det var den der var. Hvis jeg overhovedet kan ramme den. Det er ikke sikkert, jeg kan det. Det var 1,78, min handling minus 1,78. Den rigtige handling var minus 1,74. Så vi var ikke helt ved siden af. Så det er sådan en måde at så få et intuitiv forståelse af, hvad mener man egentlig med regression. Og det med at modellere ting. Det tror jeg sådan set var det. Så vi lige havde at sige om Ansbar. Altså det der med instruktionsvideoer i YouTube-kanal.
Det er for eksempel en video som den vi er i gang med at se her, hvor jeg fortæller lidt om forskellige ting, hvordan løser man forskellige opgaver og den slags. Og det tror jeg sådan set er det. Tak for opmærksomheden.